er den bedste mand til parkour i verden. Han hedder Mads, og jeg vil nu vise jer noget parkour. Er I klar til at se det? Ja. Begynd! Det var så... Det er først... Super kickflip, ultra, mega, rewrap. Kan du ikke lige vise dig, hvordan gør det? Det var lidt svært at følge med i. Men lige, du skal tale højere. Jeg kan ikke høre dig. Jeg kan ikke høre dig! Ja. Nå. Og så løber man. Ej, hvor vildt. Og hvad? Det ser her svært ud. Det ser her svært ud. Og så sådan her. Det skulle da her svært, mand. Og så sidder jeg med en hånd. En hånd. Sådan der. Det er hvordan er man er. Rigtig parkour. Okay. Jo. Hej, jeg vil vise jer. Mit navn er Mads, og jeg vil vise jer, hvordan er man laver parkour. Kom, lad mig gå en tur. Her. Første. Kom med et sygt trick. Wow. Ordentlig sin parkour, dreng. Det var fandme sygt, det der. Hvor var han af? Det... Han bliver bare ved. Sådan der. Laver du parkour. Og så bare løbe. Ja. Okay. Her. Jeg er Mads igen, og jeg vil vise jer nogle sikre tricks, som vi kan lære. Men jeg kan kun lære dem, hvis jeg er meget god. Som ikke er. Mit navn er Mads, og jeg vil vise jer dem nu. Det her. Det kalder jeg for busplan. Wow. Og det her, det er en busplan nummer 2. Wow. Det her. Så er der også noget andet. Det er kantspringeren. Ja. Wow. Det ser fandme svært ud. Så er det der. Ja. Det kan vi ikke kunne lære, hvis vi ser alle mine videoer. Og giv mig 5 stjerner. Okay. Og der er lige et ekstra trick. Et bonus-trick, faktisk. Der. Wow. Men godt tænke på, det ser godt nok svært ud, fordi selv du har problemer med at klare det. Ja. Jeg er næsten lige et sted og brække alle mine knogler i hele min fød. Hele min krop. Men jeg er villig til at leve. Se, jeg har lavet brugt så meget energi, at jeg har åndedrættet her. Men det går nok. Bare rolig, jeg skal nok overleve. Se her. Mit navn er Mads, og jeg er sej. Du er på? Ja. Det er det. Okay. Så vil du sige noget til alle dem, der ser det her? Giv mig 1 milliard det der. Fucker jer. Den var hård. I må hellere... Det er direkte diskriminerende, det der. Ja. Så giv mig 1 milliard. Sådan der. Jeg er på også bord. Skal jeg 5 stjerner? Eller 3 på jer? Så. Det var altså i dag. Hej!